Så er vi fremme ved Nistedvej nummer 31. Det er her hele historien med Morten den starter. Morten kommer til verden her på Nistedvej nummer 31, hvor familien Hedlund har bygget denne skønne ejendom, denne stråtækte ejendom, efter inspiration af ejendommene på vestkysten. Og så kan vi dreje os over mod gartnerierne og se, at drivhusene ligger her stadigvæk. Måske har Morten tjent sine første penge her og lagt de første grundsten til sin formue her på gartneriet. Det kan vi ikke vide. Hvis vi kører videre heroppe af Nistedvej, så vil vi få et blik op ad vejen og se, hvor resten af dynastiet Hedlund de har holdt til og slået deres folder. Men det kommer vi tilbage til. Vi skal videre rundt i stien nu for at se andre steder, hvor Morten har slået sine folder. Ja, og så er vi nået til en parkeringsplads her. Det her, det kunne jo faktisk være Morten, som havde været hen og tegnet ham og Monika. Fordi hvis vi drejer os lidt omkring, så er vi faktisk nået ind til Stige Friskole, hvor Morten har slået sine folder. Og når vi sådan kigger lidt på bygningen her, så kan man jo godt blive lidt i tvivl, om det er her, at han har fået opbygget den klogskab, som han nu engang besidder. Men et er i hvert fald helt sikkert, at hans udkårne blev fundet på denne skole. Og vi kan jo så i den forbindelse sige, at han har stort set ikke haft øjnene væk fra Monika, siden han fandt hende her på skolen. Og det er jo pragtfuldt at se, at sådan nogen kan holde sammen i så mange år. Men som sagt, så er det her Stige Friskole, og den trænger måske lige til en kærlig hånd. Men det er her Morten han har gået i mange år, så vi prøver at se, hvad der ellers sker her i Stige og omegn. Så slut herfra. Ja, og så er vi kommet lidt videre her i Stige, og vi har fundet de her to personer, som faktisk er tegnet ned i asfalten. Og det kunne jo faktisk godt være Morten og Monika, at der er tegnet der. Fordi drejer vi os lidt omkring, så får vi faktisk øje på Stige Friskole, hvor Morten han har tilegnet sig den videnskab, han nu engang besidder. Og det kan man jo så godt sætte spørgsmålstegn ved, hvor stor den er, når man ser lidt på de her bygninger. Men der er der ikke nogen tvivl om andet end, at det var jo her, Morten han fandt sin udkårne Monika. Og vi kan vel også godt tillade os at sige, at Morten stort set ikke har fjernet øjnene fra hende i de mange år, at de har været sammen. Så det er lidt her fra Stige Friskole, og der er også bygget lidt til i tidernes morgen, men ellers så vil vi prøve at se, vi kunne gå indenfor og kigge også i Stige Friskole, men det har vi valgt i denne omgang at se bort fra. Hvis vi lige drejer kameraet lidt, så kan vi se, hvordan Stige Friskole ellers er kommet til at se ud undervejs. Og det er faktisk sådan, så hvis vi går lidt derhen af, så kan vi også se, at pudsigt nok så ligger Stige Friskole på Hedlundvej. Så det er nogle af de store navne, vi har fat i øjeblikket. Så vi prøver at se, hvad der ellers sker her i Stige. Så slut herfra. Ja, vi er så nået lidt videre her i Stige. Og for at folk ikke skal være i tvivl om, hvem det er, vi har med at gøre her, så er det jo en af de helt prominente ude for Stige. Fordi nu er vi faktisk kommet til Hedlundvej. Lad os se, hvad den indeholder. Ja, så er vi kommet lidt videre i Stige. Og for at folk de ikke skal være i tvivl, så er det jo et af de helt store navne, at vi har fat i.
Fordi når vi kigger på dette vejskilt her, så står der jo Hedelundvej. Så mindre kan jo ikke gøre det. Men lad os prøve at se, hvad der gemmer sig bag ved dette navn. Så er vi kommet videre ned i Stige. Vi er kommet ned af Skolevejen. Den skolevej, der fører Morten ud i den store hvide verden, hvor han skal lægge oven på den viden, han har tilegnet sig på Stige Friskole. Når vi drejer rundt her, kan vi se, at Skolevejen den fører ud her mod det store færgeleje i Stige by. Og vi kan se, at færge Hans han er i gang ude på båden og ved at gøre klar til afgang derude. Jeg tror, han måske er ved at ordne nogle af varerne inde i den toldfri kiosk. Det her er Mortens vej ud mod den store verden, over mod Mulernes legatskole, hvor han vil lægge oven på sin viden, han har tilegnet sig på Stige Friskole. På vej ud af Stige gør vi holdt ved 2 ejendomme her på Strandholtvej, som er meget bekendte for Morten og Monika. Formodningen er, at det formentlig jo er her det hele tager fart. Og det der er det store spørgsmålstegn, det er om det er i denne bygning, eller om det er i denne bygning Morten han har opholdt sig mest. Svaret får lov til at blafre i vinden, og vi vil køre ud af Stige.